Hej folkens, og velkommen til en episode af Fat The Best med Robin Geyer. Vi skal have lavet os en Advanced Electric Jetpack, så vi ikke løber tør for strøm til vores jetpack, og så vi kan komme ned og få minet lidt mere, fordi vi skal have noget mere quartz. Vi skal have quartz til at lave vores assembly cube, som virkelig vil hjælpe os enormt. Så ja, den anden skal finishes, og det kan vi ikke gøre, før vi får noget mere quartz. Men jeg vil først og fremmest fokusere på at lave en advanced jetpack. Det den fungerer som en advanced electric jetpack er både en lab pack, sådan en der har masser af strøm opbevaret i sig, og det er en jetpack på samme tid, som der har mulighed for at kunne blive boostet, så den kan sådan skubbe en længere frem og sådan noget. Så det er ret nice, og sådan en, som vi gerne have. Vi skal så have noget advanced alloy, og ja, det kan vi jo, det skal vi så bruge en helt normal mix metal ingot, og dem laver man på en anden måde, det er via plates, men der er rigtig mange forskellige, og jeg har kigget lidt igennem og fundet en, jeg tror, der er nogenlunde den bedste. Hvis vi laver en Invar plate, en bronze plate og en aluminiums plate, så får vi tre. Det er rimelig godt. Især når man tænker på aluminium, ved jeg ikke rigtig, hvad jeg ellers skal bruge til, udover lige præcis det her. Det eneste problem er så, hvordan får vi så dem til at være ingots? Fordi lige nu er det jo raw aluminium dust. Oh fuck, how do we do? Det er et problem, når vi ligesom... Jeg tror, vi skal lave... Skal vi se, alu... Okay, jeg har aluminium ingots. Så aluminiumet har vi invar, det har vi faktisk også to af. Vi skal bruge fire i alt. Fordi vi skal bruge to af de der booster. Så hvis vi lige tager dem her, og så har vi vores hammer, som der nok ikke kan holde til det. Nej, det kan den i hvert fald ikke. Har vi så ikke lige lidt stål? Skal vi lige få lavet en stålhammer. Det kan vi vel, vi kan lave en steel hammer. Jo, det er bare steel ingot, og så var det en refined iron rod. Er det ikke det? En stålhammer. Jo, refined iron rod, så skal vi lige have lidt refined iron, og så skal vi lige bruge en sådan her. Så har vi også refined iron rod. Ja, det er lidt synd at bruge alt det stål, men vi kan så lave så meget stål, vi har lyst til, heldigvis. Godt, så har vi en lidt bedre en af dem. Har vi invar plates. Wow, den brugte lige 4 durability for det der. Åh, det aluminium tæller ikke. Selvfølgelig gør det ikke det. Så for at kunne lave dem, bliver vi nødt til... Har jeg nogle aluminiums... Okay, jeg har dem her. Fordi hvis vi prøver dem i ovnen, det er sådan mega mærkeligt, ved, så... Nej, virker det ikke? Åh nej, hvordan... Hvordan vil vi omdanne det her aluminium til det aluminium, som det normale er? Det er irriterende, når der er flere forskellige slags, ikke? Alumini... Men lige nu har vi de her aluminium ingots. Og det kan vi så lave til raw aluminium. Problemet er, at vi skal have den her slags aluminium. Og det er ikke en rigtig blok. Åh, træls. Kan vi ikke på nogen måde lave det om, vi allerede har? Okay, jeg skal prøve at se. Vi kan lave... Nu får vi lige lidt lag her. Og vi kan lave den der empty canister ud af det. Ja, det er jo dem. Men
Hvem er Raw Aluminium? Vi bliver nødt til at lave det om, det her jo. Det... Oh, okay, Raw Aluminium kan lave sådan aluminium nuggets. Okay, så vi kan godt lave det. Det er lidt besværligt og en lang proces, men det kan lade sig gøre. Og ui, jeg har te her. Og oh, fuck, det er varmt dernede, mand. Det er den der termokop, som jeg har fået i julegave. Jeg bruger lige her første gang til at lave sådan normal te. Åh, oh, fuck, den er varm, mand. Det virker i hvert fald. Det er fordi normalt, når det har stået sådan lige hurtigt, så kan jeg allerede drikke teen med det samme. Det er sindssygt varmt dernede. Shit, det er varmt. Åh, okay. Normalt så plejer jeg altid at slikke skeen af, når jeg har lagt den nede. Det kunne jeg ikke. Jeg brændte mig lige på læben af det. Okay. Shit, det virker godt. Det betyder så også, at der er i hvert fald nok ting. Men problemet er så også bare, at den skal i hvert fald lige stå lidt, før jeg kan drikke. Lad den lige stå en lille smule uden låg på. Au, det gør ondt. Åh, men det betyder, at vi kan tage for de her raw aluminium. Og så kan vi lave det om til nuggets. Altså ikke chicken McNuggets eller sådan noget i stil. Det bliver til raw aluminium. What? Åh, det er den forkerte slags nuggets. Åh, hvor irriterende. Kan vi ikke lave dem om på nogen måde? Fordi det er jo aluminium, det er jo stadigvæk den samme slags ore. Problemet er bare, at det ikke er blevet til den rigtige. Lige se. Nej, den slags aluminium kan simpelthen bare ikke blive til det, vi gerne vil have. Og er gravel ore så det rigtige? Nope, det bliver også til det forkerte. Oh, what we do? Findes der det der orlexikon? Der var et eller andet... Nej, det findes ikke i det her. Nej, men ej, hvor træls, vi kan ikke lave dem om. Hvad kan vi overhovedet bruge det der raw aluminium til? Er det kun... Kun Tinker Construct ting, det var da mega irriterende. Vi kan i hvert fald, så kan vi godt droppe og bruge aluminium til det, fordi det har vi så ikke den rigtige. Hvilket er sådan lidt... sådan lidt mærkeligt. Ja, det er ikke den rigtige aluminium, den kan I ikke bruge. Fordi vi bare skal... Så skal vi bruge de der mega besværlige måder til at få det sådan lidt. Håber stadig, at vi kan bruge de der ting, der vi har. Vi har i hvert fald en indvar, vi har en bronze. Vi kan også bruge en zinkplate. Vi får ikke så meget ud af det. Men ja, det er vel bedre end ingenting, hvis vi har kun én aluminium størst. Så det er ikke helt nok. Nå, vi har i hvert fald noget zink har vi. Så må vi lige lave lidt ekstra. To af dem. Og... Jeg har lavet copper plates. Var det ikke bronze? Jo, det er bronze. Stupid me. Sådan der. Så nu har vi det, vi skal have. Så vi laver lige en ekstra invar plate. Vi laver vores bronze plates. Og vi laver vores zinc plates. Det kan vi så sætte sammen. Til mixed metal ingots. Så vi har fået lagt delt det op. Sådan her. Og så er det bare ind i kompressoren med det rigtige. Jeg har smidt min mixed metal correct ind. Jo, det gjorde jeg. Sådan der. Ja.
så må det gerne blive til det. Så skal vi se, hvad det næste, vi skal have til vores jetpack her. Det er... Nu kan jeg godt lige lukke for den igen. For nu er den begyndt at være drikke. Temperatur. Min te altså. Okay, vi skal lave, i hvert fald også lave de her lab packs. Vi skal have en del advanced circuits. Vi skal have 5 i alt. Så der skal vi bare have en del glowstone, lapis, det. Og jeg har allerede nogle electronic circuits. Så vi skal bare lige fikse nogle af dem. Sådan her. 5 af dem skal vi i hvert fald bruge. Så har vi dem. Og vi skal bruge glasfibre. Og vi skal enten... Hvad giver mest? Electrum giver mest. Okay, så vi skal have... Diamond. Electrum. Og lidt glas. Og det har vi ikke særlig meget af. Oh, det gør vi lige sådan her. Sådan her, så har vi en masse af det. Og så gør vi lige den smarte metode her, som vi tit har udnyttet. Og det er, at vi kan smide det i her. Nå. Så kan vi nemlig lige smide en masse cobblestone ind her, og så bliver det bare lige så stille og roligt lavet om for os. Tja. Så får vi en masse glas. Og så kan vi ellers bare lige få lavet vores, vores glasfiber. Så har vi det også. Og så skal vi også bruge en sådan der lab packs. Åh, så skal vi bruge en advanced circuit mere end jeg troede. En sapphire eller en energy crystal. Ah, man kan også bruge en ruby. Har jeg sådan en? Jeg har ruby dust. Kan man lave en ruby ud af ruby dust? Kan man det? Nej, kan man ikke. Jeg kan godt bruge en sapphire. Nej, det er en green sapphire. Det er ikke lige det rigtige. Shit, det var hamt. Jeg sidder og drikker te. Jeg skal i hvert fald lige lade det stå en lille smule mere. Måske den er stadigvæk ret varm, kan jeg mærke. Vi kan bare bruge en diamant. Det har vi ligesom. Jeg tager en diamond. Så har vi det. Sådan der. Så skal vi bruge electronic circuits og lastoli. Sådan her. Så har vi en laboratory crystal. Og den skal vi så bruge en advanced circuit mere. Sådan her. Og til det skal der også være en lab pack. Og en lab pack skal endnu en gang have en advanced circuit og lapis lazuli blocks. Og det antal vi skal bruge, det er 6 styk. Så det vil sige vi skal have 9. Jeg kunne også bare have talt eventuelt. Vi skal lige have de her 8 mere i. Ja, det havde ikke været forbudt bare at gange det op. Det havde måske været lidt nemmere. Og så en normal backpack, det er bare batterier og en electronic circuit. Så vi skal lige have en masse tin. Så ryger en del her.
passer vel nogenlunde det der. Så skal vi have lidt kover og lidt rubber. Vi laver bare hele bundet. Åh, nu har jeg fået uinsuleret kabel. Åh, for træls. Jeg hader den ikke. At den ikke sådan stopper, når den sådan tænker, nu er der ikke mere tilbage. At den så ikke stopper, i stedet for at blive ved. Ja, det er ikke engang nok, det der. Det er et batteri. Det er mere rigtigt. Og så skal vi lige have de sidste to batterier. Sådan der. Så har vi nok til lab-packen, I guess. Det er jo tin. Batterierne. Og electronic circuit har jeg selvfølgelig ikke lavet endnu. Så skal vi lige have en nogle force ingots. Så tager vi vores kover. Og så har vi vores electronic circuit, som vi så kan lægge på her. Tin, batterier, backpack. Så kan vi få vores lapis blocks. Vi skal lige have lidt kul til generatoren her. Eller vi kunne også gøre en anden ting. Eller, nej. Vi lader den bare lige være sådan der. Fordi vi kunne også bare lave en LV producer, men det har vi ikke lige nu, så... Eller har vi det? Det er det forkerte, vi så kigger i. Jo, vi har faktisk en LV producer. Og så kunne vi bare sætte den til den. Så tager vi lige... hvor har vi min iron wrench? Kom så, hvis den lige bliver færdig nu, ikke, så er det fint nok. Det gør den så nok ikke, så vi lægger lidt redstone i, bare lige sådan her strøm. Og advanced jetpack, skal vi se her. Det er et advanced circuit og lapis lazuli dimser. Og så skal vi også bruge det her. Okay, så det er dejligt simpelt at lave. Sådan her. Så kan vi lige midlertidigt lade den stå her. Så har den i hvert fald power. Så hvis vi lægger det her, batteripakken. Og okay, sådan her. Har vi en lab pack, så gør vi sådan her. Så har vi en advanced lab pack. Og nu har vi den ene del. Nu har vi de her dele, vi har dem her, og vi har den her. Så mangler vi bare de her engine booster. De er rimelig hardcore at skulle lave. Okay, så det vi skal bruge advanced heat vents. Og der skal vi bruge to af dem, så vi skal bruge fire heat vent. Det vil sige 16 af de her. Så skal vi bruge en masse jern. Så skal vi lige bruge filen på noget af det. Vi kan så godt bare lave en del af det, fordi vi kommer til at bruge det senere. Sådan her. Wrench. Det var ikke særlig meget det der. Det var nok, men lidt. Så har vi heatvansene. Og vi skal bruge flere iron bars, så... skal vi lige lave en ny fil. Og vi laver det ud af stål den her gang. Det er stål om refined iron. Så... vi har ingen fil. Så vi kan ikke lave en refined iron rod. Så, vi kan lave en mudderkugle. Jeg forstår ikke, hvordan man kan lave det ud af mudderkugler. Det kan jeg virkelig ikke se. Det er nok den forkerte type stik, det der. Nej. Jeg forstår ikke, hvordan det kan give en fil, det der. Det kan jeg slet ikke se.
En wrench. Kan vi lave en steel wrench? Okay, det er ikke nok til at lave en wrench, det der. Vi laver noget bronze. Lige nu. 6 af dem. Sådan her. Wrench. Wap, wap. Iron bars. Og så skal vi lige lave de der advanced. Heat vents, det er dem og en diamond. Sådan her. Sådan. Sådan der. Så. Så har vi vores to advanced heat vents. Det vi så mangler endnu, så mangler vi har dem her også. Og vi har vores electronic circuits. Sådan da. Vi har kun en mere. Eller nej. Nej, vi mangler lige præcis en mere af dem. Og jeg har ikke lavet lidt sulig på mig. Men det vi så mangler nu, det er overclock upgrade. Det er egentlig bare det. Og det er coolant cells. Og der skal vi have en vandcelle. Eller vandflaske. Om den er tænd, ligesom vi altid har gjort. Så i det tilfælde henter vi lige noget nogle vandflasker. Vi skal bruge en overclock per styk. Så det er fint med det her antal. Sådan der. Det går lige der på plads. Det bliver forfyldt med ting. Glasflaske. Sådan der. Så skal vi have vores tin igen. Og lige lave dem om til coolant cells. Nu undrer mig lige om en ting. Alle har altid siddet sagt, du kan bruge en extractor på en vandcell, og så bliver det sådan en coolant cell. Du kan ved det. Det var noget, det alle hele tiden sagde til mig. Konstant. Nej, det virker heller ikke engang i de nyere versioner. Så noget siger mig, det aldrig nogensinde har virket. Nå. Så det er også lige meget nu. Så nu har vi den del. Jeg skal lige have den her frem. Og så det kobberkablerne. 4 af dem. Sådan her. Sådan her. Overclocker. Og overclocker. Så kan vi faktisk begynde at lave engine boost delen. Det var sådan her. Det var sådan her. Hvad var nu hvad igen? Advanced. Okay, glowstone, advanced alloy. Okay. What? Det var mega forvirrende lige sådan lige. Husk det hele, ikke? Overclock, advanced, okay. Yes, så har vi dem. Sådan her. Så har vi vores engine booster. Så alt vi mangler nu er et simpelt advanced circuit. Og der har vi heldigvis stadigvæk nok electronic circuits på os. Så er det bare lige at lave en. Sådan her. Nå. Den vil det heller aldrig nu. Sådan en her. Oh, det normale jetpack ligger i mit inventory. Ligger mit på mig. Oh. Sådan her. Advanced. Sådan der, sådan der. Advanced electric jetpack. Fuck yeah. Get in there. Åh, den lader hurtigt.
Den drænede også bare lige alt strømmen, som den havde lagret. Jeg tror også bare, den bare sluger alt det, den overhovedet kan for redstone-batterierne. Men det gode er, den også fungerer som en lappack, så den vil også kunne bruges til at oplære strøm til værktøjer med. Så det er dejligt smart. Okay, skal vi ikke lige prøve den? Okay. Og så skulle der være en knap tæt på boost mode. Men den virker da i hvert fald indtil videre, ser den da i hvert fald godt ud. Oh, den her vil du tør for jord. Du kan se, den kan ikke længere erstatte den brugte jord. Ja, King Slime Pan, det skal nok virke. Men det er nice, at vi kan se direkte, sådan, hvor meget energi vi har lige nu. Og sådan noget, bare direkte i vores ting. Jeg kan også se, at den er i gang med, at... Nå, det er derfor, vi har så meget sand! Det er fordi, den laver jo... Det er jo biprodukt, fordi lige så snart, at jorden er udpint, så bliver det til sand. Så kan vi lige snuppe lidt ekstra jord her. Jeg undrer mig virkelig, om vi nogensinde kommer til at kunne bruge de der snibbold til noget. Jeg har gemt alle sammen, jeg har taget. Jeg kommer bare smart til at fortryde på det smule. Bare snakke. Ah, nu har du bare 1000 snibbold. Du kan ikke bruge dem til en skid. Så, det er min wireless access terminal. Godt. Så kører den i hvert fald lige igen her. Jeg kan godt, jeg opdagede det, for ellers ville hele farmen bare have stoppet med at virke, fordi så er den bare sådan, like, nope, jeg kan ikke, der kan ikke grune ud her længere. Og det her, det ser ud til at fungere meget fint også. Hvor meget har vi? Okay, der er fyldt. Eller, det var der, men... Tænder og slukker det så nu? Dum, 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 dum. Ja, ja, yes. Prøv at se, der er faktisk nok strøm til stadigvæk. Så det fungerer ligesom det skal. Det er dejligt. Rigtig dejligt den der. Men ja, det er så lidt surt, at vores kraftværk derovre er stadig ret grimt. Og vores bygning her er stadigvæk ikke malet. Og der er edderkopper ind i vores base, og den skal dø. Og vi skal opgradere den her noget mere. Den her cleaver. Jeg ved ikke, om det skal være sharpness, den skal have, eller hvad den skal. Hvad er... Den skulle være left control boost key. Men hvad ellers sætter til left control? Placement modifier. Kan vi ikke sætte den til noget andet? L? Nej. K? A? Apostrof? Åh, ja, prøv at se. Så kan vi bruge boost mode. Så flyver man fremad hurtigere. Nice. Okay, lad os lige lade den op. Og så skal vi også ned og finde noget quartz. Og måske skulle jeg også for en gang skyld tage et scoop med, hedder det. Mener jeg, det var et scoop? Ja, sådan en her. Purple og sticks. Sådan her. Og er det ikke purple, det er bare uld. Så skal jeg lige have en sav på os. Den går i stykker, når vi gør det her. Ja, der røg den. Jeg ved ikke, hvor mange gange kan man bruge sådan en? Er det en engangs, eller hvad er det? Eller er det sådan, at den kun kan indeholde én bi, eller sådan noget?
Jeg tager i hvert fald lige, også det hele taget, vi kan lige prøve at teste det her. Fordi vi har jo ligesom den der bi-farm her, eller bi-kub hernede. Vi lige kunne teste på. Okay, så samler vi dem bare op. Rocky Princess og Rocky Drone. Ukendt. Er det ikke noget med, der er en Identifier eller B-Analyzer? Og så kan man opdage, hvad de er. Eller sådan noget i en stil. Men okay, vi har fået nogle bier. Wow. Det er sådan her, hvor jeg bare tænker, jeg er lost. Jeg har ikke spillet med de der bier før overhovedet. Når de kan lægge dem ind i. De kan ligge ind her, så kan de ligge der og bare vente på mig. Hey, og min hammer går faktisk i stykker. Jeg troede slet ikke, den kunne det. Åh, okay, men den er jo ikke engang tæt på den auto-repair, det hele tiden. Den kommer til at tage sådan tid, for den er smadret. Men lad os lige finde et sted at mine en lille smule. Vi skal i hvert fald have fundet nogle quartz. Det er det, som jeg går lidt efter. Og så kan vi jo simpelthen finde nogle bier undervejs. Men jeg ved ikke, om det er en bi-analyzer, vi skal bruge. Og der skal vi bruge det en carpenter for at lave. Så nej, det må vi lige finde ud af lige om lidt, hvordan det fungerer. Oh, hello, creeper. Kom her. Se, jeg lå til mig sort. Dets hoved falder af. Okay. Åh, oh, jeg har glemt at tage... Jeg har ikke taget fakler med ned. Typisk. Jeg må heller ikke gå alt for... Jeg har heller ikke engang... Oh, ja. Jeg har ikke taget noget som helst med, jeg skulle bruge. Jeg har ikke engang taget... Jeg har ikke engang taget noget med til et crafting table eller noget som helst. Så jeg kan ikke engang crafte, jeg laver for i overskud. Så. Give me this. Så kan vi vel også godt bruge det her, når vi kan lave det til stål, jo. Så er det pludselig brugbart, men heldigvis er det ikke så slemt, vi ikke har glemt vores fakler. Det kan ligesom godt, det kan jeg godt undvære. Så det gør ikke så meget. Ui. Sådan en vil jeg rigtig gerne have. Åh, sølvfisk, jo dig. Åh, en emeral. Og det her sjove noget. Galania år, eller hvad end det hedder. Hvad er det andet? Åh, det er sulfur, det gider jeg ikke have. Jeg tror også, jeg er for langt nede. For at kunne finde, hvad det hedder, quartz. Ja, har vi gået før, så det er ikke et særligt godt sted. Der er noget derovre af. Og med derovre mente jeg, mente lige, at man kunne se, at det var sådan et område, jeg ikke havde været i. Hej. Wood. Hey, var det ikke noget med, at det var her omkring, der var der en okay, sag en sten lige som en flagermus. Lyden er ved at glitche igen. Jeg undrer mig lidt over, hvorfor det sker hele tiden. Jeg ved ikke, hvad jeg har. Ui, what? Åh, vi skal sgu da have fortune.
Jeg skal have lavet en eller anden lucky shit axe, som der bare kan bruges til at få fat i alle de der quartz og sådan noget. Blop. Det var bare instant no, one scoop eller one shot. One scoop, lol. Nej. Det er nok ikke engang noget Call of Duty, det siger. Nej, jeg one scoopet der. Oh, så var det altså rigtig tæt på. Ui, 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 der er sådan en bi-coop. Hvad er det så for nogen? Hvad er I for nogle bier? En rocky drone og en rocky princess. Hvad så, hvad end de så gør, det ved jeg ikke. Men jeg går ud fra, at det er en bi-analyzer, man skal bruge. Det giver det, jeg synes bare, det siger det sig selv ikke, at man skal bruge noget, der analyserer bierne for at finde ud af, hvad de er. For nogle skarpninger. Okay. What a quartz, what a quartz. Mm. Oh, der. Der er også forsesium. Aluminium, det er dårligt aluminium, det der ikke virker. Det er egentlig træls, at der stadigvæk er sådan en slags masse forskellige år, som man kan sige, det er en dårlig år, det er det, der ikke virker. Det er mega nederen. Sjø. Kanskje, er der ikke lidt mere kort her? Ui, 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 der. Fuck, hvor er jeg dårlig, mand. Helt utroligt. Så, meget bedre. Quartz? Quartz? Nope. Hvad er quartz? Give me your quads. Shit, man. Jeg flyver hurtigt med den egentlig. Og det var ikke engang boost mode, det der. Smut. Fuck, skadedyr. Der er også bare mange der, mand. Jeg har bare ikke fået ret mange, egentlig. Kun 13. Det er jo slet ikke nok. Men hvor skal vi lede efter flere? Fordi vi et eller andet sted... her! Lige her er der, lige her, lige her, lige her, lige her, lige der. Og lige der. Og lige der. Så. Så. Good, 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 good. Men ja, jeg tror lige, det er jo... Ej, hvorfor skal vi være så besværlige at finde noget quartz? Hvorfor kan vi ikke finde et nice sted, hvor der bare er quartz, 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 everywhere.
Og det er det også bare surt, at jeg går forbi alle de der beehives, fordi nu har jeg endelig sådan en til at samle dem med. Og så finder jeg bare intet. Der er sådan en lille... det var meget heldigt. Eller, som man ellers ville sige, det var ikke held. Det var dygtighed, du skid, at jeg lige fandt det der sådan. Det er fordi, jeg har totalt planlagt min kurs efter faktisk at finde quartz. Sådan, imens jeg gør det her. Hvad er det? Det er en anden slags års. Cassiterite? The fuck er det? Hvad er cassiterite over for noget? Jeg sørger for lige for at få fat i det, fordi det er en helt anden en helt anden slags ore, jeg ikke har set før. Og der er også den der quartz også. Er det sådan noget sjældent eller sådan noget? Det skal vi lige fundet ud af, hvad det er for noget, jeg lige har været så nice at finde. Okay, det der cassiterite. Okay. Det kan man umiddelbart ikke gøre inde i den der backpack der. Cassiterite. Hvad bliver det til? Det bliver til tin. Det kan også blive til tindust, og... tindust, okay. Og hvis man bruger en industrial grinder, får man 5. Så det er egentlig bare ekstremt effektiv tindust. Let's get more of it. Det siger jeg ikke nej til, tin. Så. Okay, jeg tror vi smutter opad nu så. Eller skal vi nå det der lavakammer først? Der er sådan et lille lavakammer lige der. På, hvis I ser på kortet, sådan lige herovre. Det kan vi lige prøve at se, hvad der er derinde. Og vi er faktisk meget tæt på vores base. Jeg er næsten lige under. Okay, hvad er det? Okay, lad os se. Det er den her vej ind. Oh shit, der er meget. Fuck. Jeg skal lige passe på. Okay, så det er bare en lavepøl. Okay, så der er ikke noget specielt overhovedet ved den. Trist. Nå, vi er altså lige... Okay, det er ellers nice. Det vil jeg gerne have. Så det siger jeg ikke nej til. Nå, så smutter vi lige op. Ja, jeg ved godt, jeg står så tæt på huset, men hvad er det? Hjem. Teleport. Så... Essence Berry Bush. Tager vi sådan en her. What? Gik begge bier ind? Er de så ens? Er de så begge to rocky? Okay, men vi er altså nødt til at... Bianalyzeren... Her. Og så skal vi bruge Carpenteren. Carpenter.
Og det er en sturdy casing. Det er bronze. Okay, det er næsten bare 100% bronze, det der ud af. Stop it. Jeg ved godt, at det er ved at være tid. Bronze. Sådan her. Ej, det er kun 6, jeg skal bruge der. Nå, det er lige meget. Sturdy casing. Jeg synes, det er sjovt, det ligner sådan en minecart. Carbender. Og den skal have buildcraft energi. Ja, okay, der, det er godt nok pænt der. Det er helt utroligt. Så en golden. Vi skal faktisk have flyttet den der ind. Den skal jeg lave sit eget lille fine rum til, hvor der bare er laser på alle vægge. Sådan så det vil se totalt sejt ud. Så, carbender. Så skal vi have en vi kan få en vandflaske i. Så ud den ved flasken, ikke sådan ikke. Ja. Jeg rødder flasken. Nå, vi skal lave en bianalyzer. Og det er tin, redstone og en diamond og glass pane. Tin, redstone og en diamond, hvis jeg husker rigtigt. Det er lige svært lige at kunne helt huske. Okay, tin, ja, okay. Og så skal vi lige bruge lidt ekstra vand. Kan vi gøre sådan her? Okay, så går den i gang med at kreere den. Sure. Som lidt, så har vi den. Godt, så har vi en B-analyzer. Og den skal vi så lave om til sådan en her. Det er redstone og guld. Hvad kan man så bruge selve den her til? Supply bee and provide honey or honeydew as a pacifier. General environment produce evolution. Oh. Skal vi så i gang med at lave alt muligt? Okay, hvordan har... Hvad er nu den der dims, man bruger til at lave... Der er et bi hjem. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Der er nemlig sådan en man kan lave, hvor man kan sætte bien ind i. Jeg kan jo se, jeg er rigtig god til det her, ikke? Almanak hedder det. Almanak. Nå. Det er noget helt andet, what the fuck? Nå, basic. Det er fordi, jeg søgte efter forestry. Jeg søgte ikke efter forestry, så jeg fandt rigtige bier. Det er sådan, at ja, det kan jeg jo bruge til noget, ikke? Apiari. Det her. Så det hedder en apiaris chest, så det er åbenbart det. Så lige præcis sådan, man laver det. Nå, hvis du søger, så kan du få alle forestry receptor. Eller hvad? Nej, det gør du ikke. Nå. Man kan se, det er sådan en chest, der er lavet specifikt til lige præcis det her. Okay, jamen. Shit, man kan have mange bier i den, så. Det vi skal gøre, vi skal have slabs og en impregnated case. Og så skal vi have seed oil.
Eller Carosotte Oil. Har jeg nok seeds til sådan noget der? Bone. Lav lige lidt, snyder lige lidt her. Og det minder mig, at vi skal bruge en squeezer mere. Det er tin. Og vi skal bruge en sturdy casing til det andet også. Så den laver jeg lige to af. Sturdy casings. De kan vel også laves om igen. Forhåbentlig. Så har vi et squeezer. Den kan vi lige stille her ved siden af. Det værste giver de, kan de så risikere at give hinanden ting. Det håber jeg ikke. Og det er også en af de her ting, at problemet med den her. Den vil konstant bruge 5 MJ per tick, den her. Så det er sådan en træls og stille, ikke? Fordi den æder hele tiden, selvom den ingenting laver. Godt, så har vi vores force mitts her, fordi den kan vi lige... Okay. Højreklik. Sådan der. Bone meal. Hvad tænkte de, da jeg sagde, at jeg ville snyde? Tænkte de, at jeg ville begynde, at jeg bare ville bruge kommandoer? Fik jeg ikke flere seeds? Seriøst? Kun 5 endnu? Nå. Squeeze. Får vi seed oil? Hvor meget får vi? Seed oil. Okay, der er mange andre slags seeds. Det er jo intet. Det er jo absolut intet. 0,01. Vi skal bruge 25 seeds bare for at få en lille smule. Hvordan får vi alt det her? Det er noget med tree brewing. Kan vi ikke lige hurtigt få lidt mere seed oil? Jeg skal bruge for 250. Hvad kan jeg godt chestnut? Det er sådan noget, vi bliver nødt til at finde ud af at lave på et tidspunkt, det der. Okay, lad os lige se. Vi skal i hvert fald have nogle flere seeds, så det kan vi jo altid lige hurtigt lige gøre inden. Det kan vi også godt lige nå i dag. Så må det blive nede af. Der er masser. Nå ja, jeg har jo... det er faktisk en fordel, jeg så stod og rodet med alt det bone meal hernede. Så, 11 seeds. Så. Der er også de der andre cotton seeds. Burde vi ikke nogenlunde have de antal seeds, vi har brug for nu? Ja, vi har i hvert fald en del seeds nu. Og det var en apiary. Og det var en impregnated case.
Carrero Sette Oil. Hvordan laver vi det? Wood tar. Okay, det er også noget shit, der vi ikke har overhovedet mulighed for lige at lave. Nå. Det var kun 250 seed oil, så det må vi kun få over. Hvad så, Creeper? Skal du stå på min base, hva'? Hold da. LOL, nej, ja, det skulle være rigtigt. Creeper kan ikke springe construction foam. Oh, you so weak, you couldn't even destroy it. Okay, hvor mange skal der så i? Vi har lige nu... Det ved jeg ikke. Så mange? Det er sådan noget stil, så tror jeg, vi får nok seed oil. Er de der barley seed, er det ikke det der vilde? Jo, det er det der. Åh, man kan lave seed bags. Nej, så kan man bare sådan... Okay, det var da meget smart, hvis man kan det. Og så nu begynder vi at se lidt af vores olie efterhånden. Har jeg flere cans? Ja, det har jeg. Kan vi fylde op, eller kræver det, at man har en helt fyldt en? Hvilket det sandsynligvis nok gør, men så skal vi nok bruge pipes. Wooden, waterproof. Og hvad andet? Vi har gold waterproof. Så meget for bare flytte det der fucking seed oil. Og var det wood vi skulle bruge? Okay, apiary. En masse forskellige... Nå, det eneste er, det er, fordi der er ikke seed oil lige nu. I den der. Der er... vand. Det er sådan, at vi skal bruge en... pipette. For at fjerne det. Det... glass panes. Og wall, så burde det gerne get the fuck out ud af vores ting. Og skal vi lige bruge noget mere træ? Vi skal have en redstone engine, så fordi det bliver vi nødt til, det er så dumt. Prøv lige at lave pipetten først. Det kan jo være, at de er flinke nok. Altså, der er også et andet alternativ. Pickaxe. Gør sådan her. Boop. Det kan man også. Jeg håber, de står en rigtig vej begge to. Så bliver jeg irriteret. Ej, ved du, vi låner bare den her redstone engine lige hurtigt. Det bliver ikke så sur. Det bliver ikke sur. Så kan vi nemlig lige nu få lavet det her som noget af det sidste i dag. Cobblestone. Og en stick. Så vi kan lave en lever. Kom så, flyd. Ja. Yeah, nu er det sit øje lige. Ja, den laver det. Den laver det. Oh, yes.
fuck ja. Nu tror jeg ikke, der er mere seed oil. Nå. Så har vi sådan en impregnated case. Men det kan så være den der art, der vi fandt et bi. Det hedder en rocky bi. Og så er det sådan derfor, at det... Okay, men så var det... Slaps skulle vi bruge. Og normal wood. Eller var det normal wood? Apiary. Ja, normal wood. Sådan der. Det er sturdy case i den eller anden. Sådan der. Åh, vi har en apiary. Og det skal vi stå udenfor, før det virker. Så der er stille herovre. Der er der godt med plads. Smut med dig, du er ikke nogen bi. Så ja, nu leger jeg lige fælder. Så. Nej, nu er der ikke plads inde i mit, inde i den, der er, den er fyldt. Nå. Lad os bare lige prøve at stille den her apiary, vi kan altid flytte den. Okay, så der skal vi lægge, queens. Og vi skal give dem drones. Okay. Så vi har de der, rocky nogen her. Så hvis vi giver dem... Okay, hvad laver de så nu? What? Spiste den den? Okay, what now? Døde den ene queen? Jeg synes at vi havde to. Nå, den fik jeg bare ikke med. Rocky princess. Nå, det er fordi de skal spise en drone for at blive en... Oh, der kommer bier ud af den. Rocky. Oh shit, der er en mulig... Rocky Comb. Tolerant Queen. Hvad kan vi bruge en Rocky Comb til? Tungsten Comb. Golden Comb. Så skal vi vel have sådan nogle... Sheet dem så der. Det er sådan en, man sætter i. Hvad hedder nu sådan en? Forestry, bees, fuck der mange. Oh shit, det er noget en ordning jeg har sat mig ind i lige pludselig her. Forestry. Hvad er det den der for en bi-ting? Jeg har set sådan en nemlig. Der ligger en i den der hule der, hvor de der wisps er. Der er der sådan en. Det er dem her. Frames hedder det.
Okay, det er noget af det sidste, vi gør i dag. Chocolate frame, resistant frame, untreated frame, impregnated frame, prune frame. Impregnated stick. Necrotic frame, oblivion frame. Shit, jeg skal måske undersøge lidt mere om det her lige forløb, fordi jeg har egentlig ikke ret meget idé om, hvordan man gør det her. Og om hvordan man ligesom får det der til at virke, og får dem til at lave nye bier, og det der har jeg virkelig ingen idé om overhovedet. Shit, den bruger sin energi hurtigt. Jeg har så også brugt den meget, den er dejlig hurtig og sådan noget, så det gør ikke så meget. I det mindste kan man se det også. Men ja, folkens. Ellers tror jeg desværre, det er ved at nå det her tidspunkt på dagen endnu en gang, hvor jeg skal til at sige rigtig mange tak for at I med i denne her episode af Feed the Beast med Robin Geyer. Så ellers, så tror jeg, det desværre er tid til at sige tak for smed. Og ja, see ya.